Hej, jeg hedder Malte Lange, og jeg vil gerne fortælle lidt om, hvad vi egentlig laver her. Mindly.dk. Mindly.dk har eksisteret siden 2007, og lige siden starten har vi tilbudt programmer og inspiration til personlig udvikling og selvhjælp. Vores formål er at lave programmer, som du kan bruge til at skabe en positiv forandring i dit liv ved egen hjælp, når det passer dig. Vi tilbyder alt fra MP3-downloads til CD'er, video, bøger, DVD'er, hæfter, Android og iPhone-apps og rigtige kurser. Vi gør, hvad vi kan for at komme ud til dig i en digital verden. Udover Danmark, så tilbyder vi også vores programmer i Norge, Sverige, Tyskland, Holland, England, Australien og Finland, og vi har planer om mange flere. Vi laver produkter ud fra filosofien om, at de skal være korte, effektive og uden en masse udenomssnak. Det skal være enkelt og lige til, så alle kan være med og få gode resultater. Jeg håber, at det her har været med til at give dig en større indsigt i, hvad vi laver her på Mindly.dk. Mit navn er Malte Lange. Tak fordi du lyttede, og have en rigtig dejlig dag.